I dag der skal vi lave en dansk landkylling på den her Sapphire grill. Vi har et varmelegeme, der runder 220 grader i løbet af 8-10 minutter. Så det er utrolig nemt at komme i gang med. Den kan stå på bordet, så du har den oppe i en fornuftig arbejdshøjde. En landkylling fra Danmark, ca. 1800 gram, skal have den her lille halve time på rygsiden. Så vender vi den, giver den ca. 40 minutter på brystsiden, så du får et rigtig dejligt sprødt skind, samtidig med at du bevarer både bryst og lår saftigt. Så det vi gør, vi lægger den lige sådan der til at starte med, så vi lige kan krydre den lidt. Salt og peber. Efter smag og lyst selvfølgelig. Men det er jo det, der i sidste ende giver den sin dejlige smag. Jeg kan også give den lidt på brystet. Sådan der. Så lægger den her på med låget. Så lægger den her inde i kuben og får simpelthen både strålevarmen fra varmelemmet via pladen, vi har i bunden, samtidig med at konvektionen den ligesom suser rundt ind i låget. Den ligger her en lille halv time, så vender vi den om på brystet. Så har kyllingen fået en halv time på rygsiden her. Og man kan sige, at det er rygsiden, så skulle det der skindet sidde fast, sker der ikke det store ved det. Vi kan lige give den en lille bit smule olie op på brystet her. Det skulle afhjælpe, at det samme sker med brystet, og det er jo bryststykket, vi er mest interesseret i på kyllingen her. Således. Om at ligge på maven her. Ja, og så skal den ligge her i små 35-40 minutter. På med låget igen. Et fast tryk. Så mens vores kylling står og steger på brystsiden nu her, der resterer en små 12 minutter, kan vi tænke lidt i garniture. Jeg har taget lidt majs med. Hvide spars, det er lige ved at være sidst på sæsonen. Jeg synes bare, jeg vil vise jer, hvad man kunne lave. De her er desværre ikke danske mere. Det er majsene, så heller ikke. Men er dog i sæson nu. Kyllingen har jo rigtig godt af, når den lige kommer ud, lige at stå og hvile lidt. Det er jo det med kød, når man steger det. Saften trænger ind i midten af kødstykkerne. Den skal have mulighed for at fordele sig i kødet igen, for at bibeholde saften inde i kødet. Sådan en majskolbe her kan man selvfølgelig lave helt. Det tager lige lidt længere tid, end hvis man skærer den ud. Fordelen ved at skære majsene fra, er, at man kan krydre den lidt bedre, man kan styre det hele lidt mere. Så det har jeg valgt at gøre i dag. Men selvfølgelig, hvis man har tiden til det, og man sidder og hygger, kan man smide den hele på. Det skal jo nok gøres lidt før. Jeg har valgt at lave en pakke her, som vi kan gøre klar imens kødet tilbereder. Og så smider vi den på, mens det ligger og hviler, så det er færdigt samtidig. Men har man flere grill til sin rådighed, så smager en helstegt majskolbe jo også fantastisk. Det er simpelthen bare lige skære mig bare ned her. Bum. Nu er det mest bare for at vise mængder, kan man jo variere, som man har lyst til. Der er en lille sølvpapirspakke her. Det kan få den til at ligge. Så kan man selvfølgelig styre smagen i den retning, man synes. Jeg synes lidt frisk hvidløg. Det er rigtig dejligt til det her. Ligger det i forhold til store stykker, så er man mulighed for at pille det fra igen, når det har givet smag. Så er der det med majs, at det smager jo forbandet godt med lidt smør. Og det kan man jo så godt putte ind i pakken her. Det skal nok smelte og fordele sig og give sådan den
ristende effekt. Man kan også putte lidt mindre på, hvis man er til den slanke side. Godt med salt. Majs er meget ferske, så de kan absorbere en hel del salt. Og lidt skalotteløg. Så for at mixe det lidt rundt. Så kan man putte lidt timian i, hvis man er til det. Nu har vi citroner inde i kyllingen. Man kunne også putte et reddet citronskal, lidt citronsaft. Det er jo faktisk kun fantasien, der sætter grænser. Så for at lave et lille håndtag i jeres pakke, så er den lige til at løfte af. Således. Så har vi de hvide asparges her. Dem lægger jeg hele på grillen. Og når de så har grillet, fået farvehæmmeren rundt, tager man dem af, skræller dem, og så er de faktisk tilberedt indeni. Lige en lille smule salt, lidt smør, lidt olivenolie, hvis man er til det. Så åbner vi for kyllingen her. Så har vi fået en halv time på ryggen, 40 minutter på brystet. Så vi ser, om vi er heldigere med vores skind hernede. Det hænger lidt fast. Til gengæld har vi fået en utrolig flot stegning. Den er nærmest sprød over det hele her. Lår, vinger. Mangler lige lidt skind på brystet. Vi lægger den herned, så den kan ligge og hvile lidt. Skindet er jo selvfølgelig her, så det kan man lige... det graver man lige af. Det er lige før det bare er blevet lidt mere crispy. Ja, ligger der. Det ligger lige på toppen der. Yes. Sådan. Får den lige lov at ligge og hvile med lidt omkring sig, så ikke den bliver helt kold. Normalt plejer man jo at sige, at et stykke kød skal hvile halvt så lang tid, som det er stegt. Det er nok lige i overkanten med kyllingen her. Det er klart, at hver enkelt stykke kan ses. Et lår kan ses separat fra brystet, så hvis den får lov at ligge og hvile små 10 minutter, så er saften trukket ud igen her. Og i de 10 minutter, der kan vi jo så passe den. Det er et stykke rigtigt der. Der kan vi så passe den til på lidt garniture her til kyllingen. Lidt hvid asparges med. Mest bare for at vise, hvad man også kan. Der er lidt saft og kraft, eller meget saft og kraft i fedtstoffet på pladen fra kyllingen. Så vi lægger hvid asparges med skrald på her. Låg på. Giver dem lige en 3-4 minutter. Ruller dem en omgang og giver dem 3-4 minutter igen. Så skræller vi dem og serverer dem direkte. Det er det med hvide asparges. De skal have lidt bid, de skal have et knæk. Ellers så er de simpelthen for meget, så de ikke ret at spise. Så små 3 minutter, afhængig af hvor varm grillen er. Den har været i gang en uge, en lille time den her grill, så den er på vej ned, men cirka en halv time nu burde den holde den fulde effekt. Vi står stadig i rimelig meget vind, så jeg vil tro en 3,5-4 minutter, men det kan selvfølgelig variere. Hold øje med dem. Yes, så er de hvide asparges her fået 3 minutter hver side eller sådan noget, så de er blevet godt grillet der. Mens de er varme, tager man og skræller stille og roligt væk fra hovedet. Så den kommer til at se sådan der ud. Den er tilberedt, så den har lidt bid i. I kan se, den er sådan lidt spændstig stadig, så den er rar at spise. Inden vi grillede dem, har vi selvfølgelig knækket dem, således at man ikke har den trævlede bund med, når man skal spise. Bum. Så har vi vores hvide asparges liggende her. Kyllingen har fået trukket lidt. Ups. Der er lidt saft på tallerkenen, det kan vi eventuelt gemme eller over bagefter, så vi bibeholder alt saft og kraft i retten. Så har vi sådan nogle små fine spiraler her. Vi har jo fyldt den ud med citroner.
Så for at holde dem inde i og holde brystet spændt op under hele tilberedningen, så har vi sådan små spiraler der. Skærer man ned langs brystbenet, nu vil vi lige snytte lidt med skinnet der, så vil man havne på den ene side, der er ligesom sådan en lille forhøjning i midten. Kører man ned på den ene side, ned forbi låret, og frigør den herop. Ups. Låret skærer du bare ned, der gælder der om at ramme lige midt i leddet. Medmindre den er så mør som den her, som bare falder fra hinanden. Vingen. Dejligt lige at sidde og gnave. Ja, den falder nærmest også fra hinanden her. Det andet lår, det kan være en fordel lige at vende kyllingen om, så man arbejder ind mod sig selv. Jeg skal ikke bruge nogen kraft overhovedet. Det er bare stille og roligt at frigøre. Det eneste jeg bruger hånden til, det er at holde den ud, så jeg kan se, hvad det er, jeg laver. Lige frigør den. Ups. Yes. Så kan vi se, at det er et utroligt kødfyldt bryst. Så vi kan jo med fordel lige halveres en gang. Så har vi lavet en lille pakke her med majs, lidt smør, timian og løg, som har fået hvad? Små 10 minutter, mens kyllingen har ligget og hvilet. Der er måske i overkanten, det kommer an på, hvor godt man kan lide majs selvfølgelig. Salt og peber. Og så er der serveret. Så nævnte jeg før, at man kunne tage lidt af den juice, som kyllingen har smidt. Lige hælde ud over. Velbekomme.